hørt, man kan sidde og plyndre store firmaer hjemme i stuen. Hvis man lærer et bid for begynder, så det gør jeg 2 aftener om ugen. Jeg har købt mig en computer. Datasvindel er forbudt og strafbart, men når andre gør det, så vil jeg også. Den står klar på min kommode. Den kan bryde det sværeste kode. Der var billigere end en chartertur til Kors. Den er lille og slet ikke ukvindelig, men der skulle være plads til en del svindelig. Efter jeg har fået hjemmecomputer, er min mand blevet mutter og mutter. For når han går i byen med sit nye kontokort, kan jeg sagt til, om han køber ugens rapport eller fylder benzin på sin scooter. Efter jeg har fået hjemmecomputer, sender købmand mig gratis til ruter. Den er så smart, at den dag min datter stod ud, der blev indbydelserne sendt portofrit ud. Der stod Føtex på deres konvolutter. Tænk, min datter har fået en baby. Det er ikke den rene idyl. Økonomisk er det jo en kæp i hjulet med sådan en lille forslugt kabyl. Højt betalt atomfysikere og fastansatte akademikere, siger arkiverne om hende og hendes mand. Så de kunne ikke benytte sig af loven og få støtte og tilskud, selvom alle andre kan. Så jeg blev sgu så rørt, da hun sagde, kære mor, sådan en post på budgettet kan godt være stor. Efter jeg har fået hjemmecomputer, får hun tilskud til blæer og sutter, og en friplads og tøj til sig selv og sin søn, og en bil og halvandet års orlov med løn. Men så sagde jeg også, nu tror jeg, vi slutter. Efter jeg har fået hjemmecomputer, tror hun alt kommer bare man dutter. Det kan ikke være meningen, ens børn skal få kæs, selvom kommunen og jeg, vi har arkiver til fælles. Hun må selv købe sin nye fiskekutter. Jeg har også forsøgt at berøve en pensionskasse, det kunne jeg snilt. Efterhånden fik jeg lyst til at prøve noget lidt mere spændende og vildt. Selvom jeg var blevet skrappere til at ramme de der små knapper, så kendte jeg ikke koden på Jyske Banks arkiv. Men mit barnebarn på 8 fandt det uden at tænke på det. Fik en 5'er for sit initiativ. Deres budget viste et milliardoverskud. Det kan godt slå en lovlydig skatteborger ud. Efter jeg har fået hjemmecomputer, har jeg ribbet 10 pengeinstitutter, og mit udbytte sætter jeg ikke i en bank. Og jeg har heller ikke en stor pengetank, men I kan tro madrasserne strutter. Sådan dag, hvor min hjemmecomputer havde knoklet i flere minutter, fandt den pludselig den kode, der stod statskassen på. Og jeg trykkede den ind, og jeg så, hvad der lå. Og jeg indrømmer, det var en smutter.